har vi så Interviews for Fun 3. Den her gang er det mig, der interviewer. Og nu kommer de to første. Woo! Halløj. Hallo? Nu skal vi lige have interviewet jer. Hvad er I gode til? Synge. I skal lige stille jer lidt tættere på hinanden. Det er godt. I er gode til at synge? Ja. Må vi høre jer give et lille nummer hurtigt? Jeg er som Sebak forresten. Du kan se det i mine øjne, selvom jeg ikke siger det ofte nok. Du kan se. Ja, det er godt. Det lyder rigtig godt. Har I mere, I vil sige om jer selv? Ja, selvfølgelig har vi det. Jeg får money. Money. Okay. Win-win. Hvad med dig? Hatte. Hvad? Hatte. Du går meget op i hatte. Ved du Det kan hvad? jeg se. Ved du Puller meget drill. Ved du hvad? Det handler ikke om udseende. Det handler om det indre inde. Husk det, børn. Sådan. Husk det. Godt. Det var vores første interview. Fantastisk. Nu når jeg interview. tænker over det, så ødelægger stemmen ved at sige, at jeg skal skide. Okay. Vi ses. Ja, det er flot. Kom så ud med jeres. Jeg kan lide at vælge det. Nu kommer der reklamer. Se, det er det bedste voks, der findes i hele verden. Det er det bare det bedste. Det er også det, jeg har taget i. Og det her, det er alle dem solcremer noget. Nu kommer det næste. Forhåbentlig lige om 2 sekunder. Og det skal gerne gå stærkt. Og noget rigtig godt creme. Her kommer dem næste 2. Godt. Okay. Hvad går I så meget op i? Så skal I lige stille jer lidt tættere på hinanden. Jeg går op i ishockey. Ishockey. Det kan vi se. Det er godt. Hvad med dig? Jeg er baseballspiller. Baseballspiller. Det kan vi se. Du har også en rigtig flot medalje. Nå, ja. Er der andet, I vil fortælle om jer selv? Hvad? I skal stadigvæk stille jer lidt tættere på hinanden. Kom nu. Ja, slap nu af. Nej, ikke så meget. Okay. Er der noget med dig? I min fritid, der er jeg hiphop. Okay. Det lyder godt. Ja. Tak til jer. Og sig til de næste, de skal komme ind. Woo! Så den der. Så tager vi lige den her spækhugger her. Den er faktisk rigtig fed, fordi den har jeg været oppe at se. Nå, her. Dette tandpasta er det bedste tandpasta, der findes. Colgate. Og der kom den næste. What's up? Hvad med dig? Jeg er filmanmelder. Og filmanmelder. Ja, jeg har anbragt denne Fast and Furious, bedre kendt som Fast 5. Det er en film, den er en rigtig god film, fordi den har en masse sjove ting i sig. Specielt tog, smadrede tog. Og min t-shirt her, det er derfor de gjorde, det er mig der har lavet den. Jeg kan en masse sjove ting, men... Det lyder godt. Er der andet, du vil fortælle om dig selv? Ja, altså jeg er filmanmelder. Og Ja, ikke andet. Det har du sagt. Nå, jamen... Er der andet? Andet du er god til? Andet du gerne vil? Jeg er professionel crosskører, eller jeg går i hvert fald efter det. Jeg har lige været til DM-kvalden, men det gik ikke så sjovt, fordi der fløj en crosser ned i hovedet på mig. Nå, det lyder godt. Sig til den næste, de skal komme ind. Ja, Og det rigtig skal fedt jeg. interview her. Fantastisk. Farvel. Rigtig fantastisk. Rigtig fantastisk. Alle sammen, husk at bruge tandtråd. Rigtig godt for tænderne. Det er da bare det bedste. Og der kommer... Hvad hedder du? Mike Pinsetti. Okay. Og du spiller så baseball, kan jeg se. Nej. Nå, hvad gør du så? Går rundt og slår folk ned? Nej, jeg er jo impulstiv. Nå, okay, det lyder rigtig godt. rigtigt. Altså, hvis jeg møder nogle mennesker, så dræber jeg dem. Og, Okay, Altså, hvis nu er der, at jeg skal ind i et hus, hvor det er mørkt, så handler det lidt. det lyder Det er godt. bare sådan en forpligtelse, siger. Ja. Ja. Anne, du vil fortælle om dig selv, og hvad du gerne vil være og sådan noget. Jeg vil gerne være millionær, det er derfor jeg røver, ikke? Så også bare... Ja, så det er altså... Sådan. Ja, rigtig fantastisk interview. Så kan du sige til den næste, at den skal komme rigtig godt hen. Shit, der tabte jeg lige det hele. Shit. Nå, har I så set det nye toilet her? Det er rigtig pænt, man kan rende der skulle ud. Se den flotte toiletbørste.
Og her er noget af alt mit makeup, jeg bruger hver dag. Og der har jeg også en masse makeup og en masse alt muligt creme. Og der står creme der, og det er alt mit makeup, jeg bruger hele dagen lang. Hele tiden. Og det er min håndsæbe, det bruger jeg hele tiden. Hele tiden, det bruger jeg. Og så er der noget tandpasta her. Nu venter vi bare på den næste person, der gider at komme. Og ja, vi venter. Min kam, der skal jeg lige bruge. Ja, rigtig farvet. Ja, vi er færdige for i dag. Er vi færdige for i dag? Sådan. Men de